Rock med. Ham skal I næsten se. Hvad? Undskyld. Sten? Når du er med. Sten, han er også... Ja, men jeg siger, det er en total skade. Altså mit hoved. Ja, det er første gang, det bliver klart, at det er Sten, hvad er du med, Gear? Lad os høre. Du virker lidt forvirret. Den er han med. Prøv at slukke den en gang, Sten. Hvad er du ellers med? Må vi høre nogle lyde? Så står bare og snakker om nye sommerhus, eller hvad sker der? Går det godt på studiet, drenge? Masser af SU, eller hvad? Det er pisse dyrt at komme ind på lidt lukke et øjeblik, eller gå ned i baren. Vi står lige og snakker med Sten. Går det godt ind i her, eller hvad? Hvad sker der? Okay. Lad os lige høre... Sten, er der noget tungt der? Hvad er der noget på kosten også? Okay, de har fattet den her. Prøv at stå. Ja, hvad er der så ellers? Nå, okay. Var det det? Det her nummer, der hedder Vito, lyder sådan her. Ikke sjæler, men bare hvis I er i tvivl, selvom det er fredag. Det er sådan her. Vito.